Altså, i dag er en ganske særlig dag, fordi vi forhåbentligvis får Helmandplan 2011-2012 i hus med et bredt forlig, hvor vi har Socialdemokraterne, Det Radikale Venstre, Dansk Folkeparti, Liberal Alliance og så Venstre Konservative. Så det bliver en spændende dag, for vi skal have forhandlinger, og hvis de går godt, skal vi i Udenrigspolitisk Nævn og få det godkendt. Hvis det lykkes at få Helmandplanen forhandlet færdig i dag, og den bliver, som udkastet ligger nu, så betyder det, at vores soldater skal have en mere tilbagetrukken rolle. De skal bruge mere tid på at uddanne afghanske soldater og afghanske politifolk. Og så er det planen, at vi ved udgangen af 2012 har omlagt, sådan så vi ikke længere har kampsoldater eller soldater, der går i kamp i Afghanistan, men at de alene koncentrerer sig om uddannelse og rådgivning og træning af afghanske sikkerhedsstyrker. Jamen altså, vi har haft møde i forligskredsen i Udenrigsministeriet. Alle dem, der står bag beslutningsforslaget om at have soldater i Afghanistan. Og alle har sagt ja til planen, så det er faktisk rigtig, rigtig godt. Efter så skal vi i det udenrigspolitiske nævn og rådføre os. Fordi det er det udenrigspolitiske nævn i Folketinget, som i sidste ende skal, kan man sige, nikke til planen eller acceptere, at nu ligger der et forlig og anerkende, at nu ligger der et forlig. Det er en fantastisk god plan. Det er en plan, som i hvert fald har det militære planlægning for de næste 2 år, og også med perspektiver til frem til 2014. Og alle partier er glade for planen, og det synes jeg jo er super flot. Hvis vi tager på den militære side, så kan man jo sige, at den Helmandplan 11-12, som vi sidder med nu, det er en samtænkt civil-militær plan, og den bygger rent faktisk på de gode resultater, som vores danske soldater allerede har opnået i Helmand. Der har vi jo været siden 2006. Og fordi vi har været siden 2006, og fordi vi også har taget nogle hårde kampe dernede, så har vi rent faktisk skabt forudsætning for, at vi kan styrke den civile indsats dernede. Jamen, hvad er det, der kommer til at være anderledes her på som kortet? Jamen, det vi lægger op til, det er, at inden det er hensigten, at inden august 2011, det vil sige faktisk i år, ikke for næste halvår, der skal vi overgive det, der hedder Patrol Baseline, som er de her 4 patrolbaser, til de afghanske soldater. Og det betyder, at vi skal ikke længere have danske soldater, der bor herude. Vores danske soldater skal i højere grad koncentrere deres indsats ind omkring Græsk By med udgangspunkt, forventer jeg, i det, som hedder PRICE, den lejr, der hedder PRICE. Altså, da vi var færdige i det udenrigspolitiske nævn, så gik Lene Espersen, altså udenrigsministeren, er direkte ned til pressemødet, hvor vi fremlagde, hvad planen gik ud på. Lene fremlagde det, som var det overordnede, plus den civile del, og jeg fremlagde den militære del. Hvorfor gør vi det her? Hvad er det, vi gør? Hvor mange soldater omlægger vi fra kamp til en træning og instruktørrolle? Og efter det, så har jeg lavet interviews til forskellige medier. Og nu er jeg flad og glad. Jeg er godt tilfreds med, at vi har en bred politisk aftale. Vi har en aftale, som der er langsigtet. Og vi har en aftale, som jeg er sikker på, at vores soldater bliver glade for, fordi der er så stor politisk opbakning. Det betyder også noget for mig som minister.